Nej, det er det ikke. Hvad er du? Hvad er du? Jeg kan mig selv. Har det meget? Nej, jeg er bare lige bange, at jeg kommer herinde. Hvad? Hvem er du? Jeg mener stadig, han er en af de sværeste, jeg har. Han er mega meget lever. Han havde ikke meget, men han havde træangreb, ja. Okay. Så er jeg lige tilbage til Akron. Så er det meget nærmest. Jamen, jeg ved. Kan du hele mig? Det er fordi, jeg har en medicin. Men det havde det også været. Det er fint mig, jeg tager jo også på. Hvad kan jeg dø igen? Fordi hun rønner. Jamen, jeg kører han, jeg har været inde og tæt på mig. Hvad er Martin? Jeg står bare og laver ingenting. Jeg starter helt langt væk. Hvad kan du starte helt derovre? Jeg starter helt langt. Men der er en sygmand herinde. Jamen, nej. Er du ikke her? Men jeg starter et helt andet sted, Martin. Hvordan? Jeg er glad. Jeg kan bare gå tilbage til jer. Nej, jeg tager på Mikkel. Nej, det er Martin. Nej. Jeg starter stadig ikke engang. Noget til nu. Der er en sygmand herinde bagved. Nej, lad nu være med at tage det, før man lige ser, hvordan det er. Jeg kan bruge det. Ja, men altså, vi kan andre for os lige se først, ikke? Og se, hvor godt det var. Jeg fik mig nok, jeg måske. Kan jeg ikke, og jeg kan lige tage det åbne, men jeg var ikke så åbne. Jeg beregner hans bræk, og han har ikke særlig meget liv. Jeg vil også ramme hans bræk, som han går. Ikke lige hans bræk. Hans bræk igen. Lagt det der. Jeg har ikke sprøjt igennem. Han kan ikke sprøjt igennem vores trammer. Det er ganske godt. Han kan også sprøjt igennem. Kom væk. Jeg mangler liv. Okay, nu angriber jeg ham bare. Jeg går ham bagved ham. Ja, du tror nok, du er smart med dit stræk, eller hvad det ikke? Men jeg tager, det er du ikke. Fuck, han har stor røv. Hvad til nu er der? Sammen med, når jeg bare klammer og klammer. Ikke? Jo. Den var lige lige på det her. Jeg står i nede med Brækman! En Brækman? Hvis man har nogen, der brækker! Hvis man har nogen, der brækker, så har han ikke brækket mig. Så ser du ikke rigtig løbet bagved ham her? Løb videre! Jeg er videre! Jeg ser lige virkelig lille. Nej, men ikke løb. Eller, kom nu, bliv bare. Det er ikke det, der er meget. Der er ja. Hvad fanden laver der en taske ned i kloakken? Vi lever forbi, ham. Ja, en gang. Man, det er ikke lukket, der er en. Det er en idiot. Vil du ramme? Nej. Der er en energidrik her engang muligt. Jeg tror lige læber. Jeg tager en energidrik. Jeg tager læber. Der er bare mand her. Hvad laver de egentlig nede i kloakken? Jeg ved ikke. Arbejder i kloakken. De er måske faldet ned herfra. Der er godt nok nogle tykke arbejder hernede. Det er på grund af, at de er blevet forgiftet med alt det, de har spist af kloakken. Kan du komme ind der? Hvad med det ikke noget af mig? Jeg kan have dem. Jo. Nej. Fuck, han er... Fuck, Brigham, gå ned! Det er ham her, han er politimanden her. Nu er han ikke. Nej, han er en god politimand. Der er en pind her. Skader, 29 plus 5. Hvad fanden laver de her omkring? Nu må man ikke bruge sådan noget. Han bliver fanden, han arbejder med. Ja. Det er hvorfor. Hvorfor? Der er lige de kaldt på det.
Ja, jeg har prøvet helt godt. Hvor med? Smæk lige. Jeg kan også have en det er ikke great nok. Der er medicat her, tror jeg lige. Der er det lige nok. Fanden har en dag, man ikke dummer op. Fanden gør han. Der er en energidrik her. Hvor? Jeg har ikke brug for det. Der er mega. Der er en energidrik på jorden. Det hedder det ikke, det hedder det her. FUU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 U
Bare lige lære lidt mere af mig. Skal vi ikke have noget? Det er bare sige, at der er nogle ting, han ikke. Jeg ved ikke, hvis der er noget, der er specielt åbent. Hej. Jeg forstår mig. Hvad er det? Yay! Det er Breakdance, skal du? Hvad er det, jeg har gået der? Hvad er det, jeg har gået der? Jeg er bange. Jeg er rigtig bange. Jeg er lige her. Så ja. Jeg har også skrevet den her også med. Kast ned på den der. Hvad er det nu? Kast ned på den der, og så kaster jeg den her, og så kaster jeg den her. Så du skal ikke ramme. Hvad fanden, ja? Jeg ved ikke, hvad sådan springer ting. Ikke? Nå. Jeg må lige have noget. Jeg skal forhandle lige her, når vi går med. Pas på, pas på. Hvad skal jeg passe på? Den der. Nå, jeg ved ikke, hvad jeg skal passe på. Så kan jeg altså lige sige, hvad jeg skal passe på. Der. Skal lige have min våben. Ja, tak, så. Au. Jeg har en. Så har jeg min våben. Det kan godt være, at man kan ikke tage dem, der ikke er ens våben, og sådan har jeg nu nogle ting. Det er bare fanget, hvor jeg har. Det er stedet våben. Vi skal bare videre og løbe bare på. Jeg er bange, mor. Mor, jeg har aldrig prøvet at være nede i en kloak før med masser af zombier. Der er ikke, jeg godt prøver at lide dig. Hvor jeg bliver bange? Mig, jeg er sådan for liv. Hvad er så med til? Ikke til at tage fra. Hvad er folk nogen tilbage fra? Der var jo ikke nogen. Hvad sagde jeg nu? Kom. Ja. Åh, det bliver varmt herinde. Jeg hyber mig til lige. Jeg drukner. Kan jeg ikke have en, Martin? Martin. Ja? Skal jeg herinde, og så kan vi komme igennem døren? Tror du så, vi kommer op igen? Tror jeg. Hvad hvis jeg har ham, der stod nede i starten? Jeg tror, vi kommer ind til et hus. Hvis jeg var ham, der stod henne i starten? Ja, jeg har sikkert nogle mennesker ind til dræb. Der er en, vi kan reparere her. Men vi kommer ind. Hvad skal du reparere her? Jeg elsker at se så mange faces. If you made it, maybe there's more survivors out there, eh? Har ikke, Johan. Hey, ligner ham, der ikke? Har hun også været henne et andet sted? Hvis det er mig. Hvor kæft han havde lige bestemt. Der er de her jo overalt her.
Fuck, der er mange her. Der er en fest, og der er mange NB'er i her. Han er pistol. Ej, jeg var fedt. Og der var mange om her. Hvad siger du? Det er sådan en her. Hvad skal jeg have? Han skal man have et blomkik skede. Nå, det er bare den, der tager også. Fordi der er mange våben, man kan bruge sig herom. Jeg laver op på den her. Hvor, hvor, hvor? De er væk med hende. Alle våben er taget. Fuck idioter. Hvordan nummer man en af dem her? Det er så meget op til, og jeg burde have bosteret. Kom, lad os gå videre. Det er ikke om mig. Nej, I tog alle ting, som jeg også skulle have haft noget af. Fordi, hvad giver jeg ikke? Fordi, nej. Se ham. Nej, der er en crash her. Kan se. Har vi skabt en crash, eller hvad? Ja, det er der, jeg er på vej op. Men jeg kan lige, hvad er det med dig? Er det Martin? Ja, bare, jeg kommer. Jeg har det. Nej, det er ikke alle. Nej, det skal ikke komme ind i gang. Ja, det skal ikke. Bare lige drikke, Det er mig der. Det er meget der. Vi skal lige ned. Det er rum i, man kan gå ind i, når man har dem. Vi skal ned igen. Fuck, vi skal lege med. Yes. Yes, my dear. Bøsse! Upstairs to the mayor's office and look for a bottle of booze.
appreciate it. Anything more?